Velkommen og hjertelig tillykke. Jo, tusind tak. Det er, jeg er helt overrasket, så ja, ja. Det var fedt. Ja. Så jeg behøver ikke at spørge, hvordan du har det. Du har det godt. Ej, jeg er sådan helt, ja, helt elektrisk, vil jeg sige. Ja. Altså, det, ja, det er, fordi jeg synes, det er, jeg er virkelig stolt over den, og virkelig stolt over prisen, og jeg synes jo et eller andet sted, jeg håbede at krydse fingre for også, at Thomas også fik den anerkendelse i form af den her pris, for jeg synes virkelig, han er, jeg er jo lidt biased, ikke? Men jeg synes jo virkelig, han er Danmarks bedste indlæser, og jeg er lidt sådan lidt jaloux hver gang, jeg ser, at han også har læst noget andet ind. Det kan jeg jo slet ikke forstå, for jeg føler jo virkelig, at han er min stemme til både når det handler om Thomas Ravnser og min Ravn-serie, men også til Silje Ravns serie. Så. Og du har altid haft Thomas som indlæser, ikke? Til de første bøger har jeg både haft Iben Hjejle og hvem har jeg haft mere? Mille Dinesen også. Okay. Ja. Så jeg har også haft forskellige. Ja, men det er jo mange år siden nu, ikke? Så Thomas og mig, jeg synes virkelig, det er fantastisk. Ja. Og jeg har jo selv været med til at vælge Thomas, altså, ja. Og jeg kan sige det samme. Jeg valgte ham på grund af den der rust på stemmen, altså, fordi den tænker, den er unik, og det er... Det er en stemme, man er i godt selskab med. Ja. Så, og det tænker jeg er enormt vigtigt, når man skal kaste over en lydbog. Ikke? Ja. Vi savner ham jo lidt i dag. Han er desværre ikke med. Nej, men vi sender mange tanker til ham og hilsner og så videre. Så, ja. Ja. Og der blev læst lidt op på scenen. Ja. Og der stod blandt andet, det var en klassisk krimi med et hæsblæsende plot. Og så stod der, at den formidles mere end kompetent af indlæser Thomas Gulstad. Der lader handlingen få den plads, den fortjener. Ja. At det er det, du også lidt siger, ikke? Altså, han er... Jo, altså, jeg bliver jo helt rød. Altså, jeg synes, det er jo fantastisk at få ros, ikke? Og også at juge en, jo, ikke? Ja. Altså, det er jo også kompetente folk, der sidder der, og som virkelig ved noget om krimi også, ikke? Og fortælle, altså, for hele dramaturgi og så videre. Så det er jo også... Det er jeg jo enormt glad for også, at de ligesom har... Altså, ja, at det blev den, ikke? Ja. Så, og så er jeg mega glad for, at... Jamen den der nerve, som jeg synes, som Thomas lægger ind i den der, for, ja, altså man kan ikke lade være at høre på hans stemme, og det synes jeg, det er fantastisk. Altså. Så. Og hvad siger du til Ulen? Ja, den er skøn, prøv at høre, den får simpelthen en hofplads på, jeg glæder mig til at se på den på mit kontor, der skal den stå. Så du kan kigge på den, når du Ja, det gør jeg, jamen ja, det synes jeg er fantastisk. Jeg har jo flere, jeg har både Møffet hos min Ravnse, og der er jo også kommet en kat, der hedder Bent, og som faktisk læserne har jo valgt, at den skulle hedde Bent, ikke? Så det kan godt være, at jeg laver en lille afstemning om, det kan godt være, ugen har navn, men så får den et kælenavn i hvert fald, så jeg tror, så hold øje med Facebook-siden, så kan det godt være, vi laver et eller andet der. Ja. Det er så fedt. Ja. Jamen, tusind tak, fordi du ville kigge forbi os hernede. Ja, og jeg vil også sige tusind tak til alle dem, der har stemt på mig, som gjorde, at jeg jo rent faktisk med Thomas og mig kunne komme op og blande os i det fine selskab. Det fine selskab. Ja, så det siger vi tusind. Det vil jeg gerne sige tusind tak for Thomas og mig også. Så, ja. Jamen, det var det. Ja, tak. Stor lykke herfra. Ja. Jeg er simpelthen så glad. Jeg ved ikke, der er nogen, der har kysset dig her, siger jeg bare til. Ja, men det er min kone. Under fødselsdag. Hey.